Den er fin. Den er sød der. Ja. Ja, så fin. Hej. Er det en japansk spids, eller hvad? Ja. Ja. Det er din forhund. Islands forhund. En sød. Hæ? Det ligner hinanden. Ja, man kan godt se, det er sådan af samme bygning. Vi stod lige og glodede på ænderne. Og det er bare fordi, at hun kan ikke så godt lide, at man tager hende i selen. Så når jeg skal have snor på, så kan jeg sætte ud i den anden. Hun er bange for at blive hævet i pelsen. Det er jo godt. Ja, det er så. Ja, det er det.